Hej. Hej, er det Ravn? Ja. Velkommen til. Tak, skal du have. Ja, hængkøjt den. Den var lige lidt inviterende. Din mormor, inden hun døde der. Mm-hmm. Ja, det var så hyggeligt. Der, jeg stjal en gaffel, de der, hendes... Nej, de der kagegaffler, eller? De der små, hvor hun sagde, at det der med, at hun ikke kunne finde det, og så... Ja, det der med... Yes. Hvorfor gjorde du det, skat? Jeg ved det ikke! Det er noget mærkeligt noget! Ja, og jeg har den taget med på arbejde, jeg ved ikke, hvorfor jeg har den. Ligger den på arbejdet? Ja. Har du sådan en lille gaffel inde i skuffen? Jeg har en lille gaffel inde i skuffen. Det er så mærkeligt. Det er meget mærkeligt gjort. Det er så mærkeligt. Okay. Hvem har fodret katten med jelly beans? Vi skal til døren af nu. Mis. Okay.